Her ser vi finérlågerne i dagslys. Det er simpelthen et naturmateriale, både her på fronten og på kanten. Det er det samme materiale. Her er det egetræ, sfinér, som har fået lov til at beholde farven her på den lyseste. Så er det blevet bejset brunt og bejset sort. På den lyse kan man se mange åreaftegninger på, og det er mere ensfarvet på den brune, og så er det helt ensfarvet på den sorte. De er alle tre egetræ, og de er alle tre matlakerede. Men den sorte fremstår dog en anelse blank, og det er nok fordi, at den er så mørk. Hvis vi går tæt på, så kan vi se, at den er faset en lille smule af her på kanten. Det er 1 mm affasning, som vi ser her. Og den har en rigtig fin overgang, der ser meget naturlig ud fra kant til front. Man kan mærke årene i træet, og det er altså en naturlig struktur, man finder her. Og det er den samme for alle tre låger. Finérlågerne er for dig, som ønsker et naturligt materiale. Den lyse hedder dueodde, den brune hedder næs, og den sorte hedder gudhjem. Det var finérlågerne.